Hej alle sammen, velkommen tilbage til den gamle gård. Vi har sovet lidt længe i dag, for der er faktisk ikke så frygtelig meget at lave. Jo, det er der. Jeg skal hente min majtasker, og jeg skal hente noget drøhalm til grisene, og så skal jeg have givet grisene noget majs, og så skal jeg have givet dem noget vand. Det jeg starter med, det er, jeg tror egentlig, at jeg starter med at køre op til Jan og lige hente en cirka tre skovlfulde af det halm, vi har fået af ham derop. Tændt. Det er noget lys på. Vi kan lige tænde for projektøren, nu når vi kører herinde ved os selv. Lige snart vi kommer ud på vejen, så er jeg nødt til at slukke dem, fordi de blænder frygtelig meget de bilister, der kommer imod eller bagfra. Sådan der. Så kan vi godt lige komme rundt, så lige hæver den op over vognen. Sådan der. Så kan vi lige have lukket døren, for det er blevet frygtelig koldt faktisk. Og så kan vi egentlig godt slukke de projektører her også. Sådan der. Så er vi egentlig undervejs. Jeg tror, vores majs derovre, de er ved at være klar til at høste. Så når vi henter majtaskeren, så skulle den gerne være fuldt serviceret, og jeg skulle gerne være nogle penge fattigere. Og så kører vi ned og sætter majskærbordet på. Og så er det op og i gang, fordi vi når frysepunktet, og jeg ved godt, majs de tager ikke så frygtelig meget skade af at få en lille smule frost, når de er modent. Men bare lige for at få dem kørt hjem i siloen, så vi har en masse dejlig foder til grisene, så vil det nok være det bedste at gøre. Nå, jeg kører op for enden, kører lige over på Jans markvej, og så sætter vi vognen udenfor, som vi har gjort så mange gange før, og så skal vi lige have en 3 skovlfulder af det dejlige strøhalm, som han har foræret os. Så er vi ved at være her. Jeg kan se, at Jan han har fået gang i hans voldsomt store roreoptager. Han har da været tidlig i gang, tror jeg. Om han har også meget med, at han skal have lavet, end jeg egentlig skal have lavet. Han har vældig travlt altid, synes jeg. Og op her, og så sætter vi vognen. Jamen, jeg tror egentlig bare, at jeg sætter den, som jeg plejer, fordi det har egentlig gået rimelig godt hver gang. Den står egentlig ret fint lige der i forlængelse af maskinhuset ved siden af porten, så det tror jeg egentlig bare lige bliver det, vi gør igen. Så herover. Så en vinkel ud fra. Så er det jo faktisk også super praktisk, at jeg kan se hen over vognen. Kan ikke bare sætte den cirka der? Sådan. Du har den spændt fra. Ja, med slanger og lyser det hele. Sådan. Så. Ja, jeg tror altså lige, at jeg lukker døren. Så vi ikke lukker alt den dejlige varme ud. Så skal vi lige have sådan der. Det er jo egentlig ret nemt her. Der ligger jo rigtig meget halm. Det har jeg ikke fået skubbet op endnu. Men Jan han har jo heller ikke sagt noget. Jeg tror ikke, han bruger maskinhuset til alverden. Det er jo bare en gård, han har, hvor han bruger markerne. Dem har han faktisk nogle stykker af. Det er mest markarbejde. Jeg ved faktisk ikke, om han har dyr. Nu så jeg lige, der holdt en returvogn omme på siden af maskinhuset homme. Jeg ved ikke, om han har tænkt sig, at han skal til at have nogle kreaturer, eller hvad han skal. Det kunne egentlig godt ske, han skulle det. Der er plads til en masse køer heroppe, kan jeg se. Så en skovlfuld mere, så tror jeg faktisk, at det er ved at være nok lige for den her gang. Vi kan jo bare køre heroppe igen. Der er ikke noget problem overhovedet. Tredje skovlfuld. Jeg ved godt, vognen den ikke er ret fuld, men jeg har ikke så meget plads til at have det liggende derhjemme. Så derfor vælger jeg ikke at tage så meget med i gang. Så skal vi egentlig bare lige have vognen sat på igen. Åh, der gik Jan. Og så fik jeg heller ikke lige bakket helt til. Nå, jeg skal lige ud og se, hvad han... det er ud, som om han vil et eller andet. Sådan. Egentlig bare lige lade traktoren være tændt. Jeg lige om at høre ham ad, hvad han vil. Hej Jan. Hej Robert. Du er da rigtig ved at tage roer op, kan jeg se.
Ja, jeg har lidt at skal top, men jeg ikke rigtig kom til at høste min restmagt op, jo, fordi det er lidt for vådt endnu. Ja, men jeg tror, selvom der, de har meldt overskyet i dag, så skinner solen nu, og må ikke, at det bliver tør i løbet af dagen. Åh, det vil jeg da håbe i hvert fald, for jeg har ret så meget, jeg skal igennem. Ja, men det kan jeg godt se, at det er råmagt, og det giver dig nogle råd. Du har det allerede et helt læs, kan jeg se. Ja, men så kommer du igennem til maskineriet derovre, det er en stor en, jo. Ja, det er det i hvert fald. Men jeg kommer faktisk over til dig, fordi jeg har et eller andet, jeg godt kunne tænke mig at få lavet, og om ikke du kunne hjælpe mig med det. Jo, det tror jeg da sagtens, jeg kunne. Ja, det er fordi over på en af mine andre gårde, der har jeg en mark, der skal høstes nemlig. Ja. Og der er noget hvede på den mark der. Ja. Men problemet er lidt i, at ham, der passede i gården derovre, han er rejst. Okay. Og jeg har ikke rigtig haft mulighed for at finde nogle andre nemlig. Nej. Til at orden, eller passe gården derovre. Nå. Og så har jeg haft nogle maskiner derovre, som jeg begyndte at sælge lidt ud af. Og der er stadigvæk lidt tilbage derovre. Ja. Men ikke om det var noget, du kunne tænke dig at gøre for? Jo, det kunne jeg godt, men min majtasker, den her står nede ved forhandleren, den er ikke fået hentet endnu, og så har jeg egentlig planen om, at jeg lige skulle strø grisen og have både fodret dem og hønsene, så hvis det kunne blive over middag en gang, så tror jeg sagtens, jeg kunne det. Jamen, det er helt fint. Altså, det betyder ikke så meget med tiden der. Nej. Men majtaskeren, der tager du bare, min og diget op, som du lige har haft lånt. Nå, okay. Men du behøver ikke at tage skærbord med derovre. Nej. Fordi at der står et skærbord derovre nemlig. Ja. Du passer på. Og der er en traktor og en trailer. Og så kan du bare køre frem med det og smide det i den store silo, der er på gården nemlig. Ja, det kunne jeg sagtens. Og får du ligesom en chance for at komme tilbage, så er det meningen, du skal lade majtasken stå derovre, men så tage traktoren tilbage herover til. Ja, det kunne jeg sagtens, ja. Det ville være rigtig dejligt, hvis jeg kunne få dig til at gøre det. Jamen, har du adresse og hvad mark det er og alle sådan ting der? Jamen ved du hvad, det er ikke noget problem. Jeg sender det hele til dig på en sms, og så kan du lige med adresse alt det der, så kan du lige smide det på noget GPS. Ja, jamen det kan jeg sagtens. Det har jeg på min telefon, så det er ikke noget problem. Men det ville være super, hvis du kunne det. Jamen det kan jeg sagtens, Jan. Det er smadret godt. Godt. Vi tager os ved senere så. Det gør vi. Det er godt. Hej. Hej. Det var da mega spændende at skove på en af Jans store gårde. Han har en ret mange faktisk. Og jeg har aldrig rigtig været over på nogen af dem, så det bliver lidt spændende at komme over og prøve at høste over på en af hans andre gårde, selvom han mangler en til at passe den derovre. Nå, vi har lidt travlt. Vi skal hjem med det her, og så skal vi have fodret grisene. Og så skal vi lige have dem strøet, og så skal vi lige op med en lille skovlfuld til hønsene derovre. Vi tager bare lige markvejen hjem igen. Så er vi nok nødt til lige at tanke. Ej, det kan være, at jeg tager John Deere'en herop. Fordi at den står for vandvognen. Vi skal have grillet grisene vand. Det mangler de. Og så er det op og hente hans John Deere mig i tasker, og så er det afsted over på en af hans andre store gårde. Det er jeg lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå. Og han sender vel en besked på et eller andet tidspunkt. Og lige se, hvordan det lige kommer til at fungere. Og inde i beskeden, det kan man måske trykke, så man kommer direkte ind på GPS'en, men det er jeg ikke helt sikker på. Kommer godt nok en bil der, men må ikke lige, vi kan nå at smutte over her, inden den kom hen. Det kunne vi godt, uden at genere den oven i købet, det er jo det. Det gælder om, når man kører med aktor og sådan noget. Vi skal helst ikke gerne genere bilisterne alt for meget. Nå, jeg kører hjem, og så får jeg lige det her læsset ind i skuret, og så skal vi lige have givet grisen en skovlfuld af det. Så må vi lige se, det lå jo faktisk ret godt herinde i den første bås, så må ikke, at vi bare lige skal satse på at få dem lagt derind igen, eller lagt det derind igen, ikke dem. Og mange af dem, hvis det er per strå. Så får vi lige det tippet. Sådan der. Så vil vi lige om at have sat vognen. Så skal vi lige have en skovlfuld med ind til grisene, og John Deere, den er spændt for vandvognen, så og der skulle gerne være vand i. Så det ikke gerne være det store problem. Ja, vognen kan stå lige her ved siden af John Deere's frontlæs. Så skal vi jo forhåbentlig snart bruge igen til majs på vognen. Sådan der. Gud, der har den pillet af.
Ikke vi lige der. Og så hen og have fat i en skovlfugl herindefra. Jeg tror egentlig bare lige, vi kan tage herfra. Strå herinde, tror jeg. Sådan. Det fylder mig ikke, så hvis jeg har kørt alt det hjem, jeg har fået op igen, så har jeg jo nærmest ikke kunne komme rundt for bare halen. Det var vist fint nok. Så skal vi have lige derind. Den lader vi jo bare lige stå åben til at starte med. Lige smyger os rundt her om hjørnet. Og der ligger også noget der faktisk trænger til at blive modet, men det tror jeg altså ikke, vi gør nu. Vi vil lige skynde os lidt op og hjælpe Jan med den opgave, han har. Sådan der. Og resten, det tipper vi bare ind, hvor vi egentlig hentede det. Tror jeg egentlig, at vi er færdige med jonglæren lige nu. Så må vi se, om jeg når op og hente min majtaske på et senere tidspunkt. Det er ikke sikkert godt. Jeg skal lige op og kigge på den såmaskine. For det er ved at være sidste udkald, hvis det ikke allerede er for sent, men det finder jeg lige ud af. Se, den kan vi egentlig bare sætte herover, fordi vi skal lige op og have givet... Ej, vi kan egentlig bare måske lige give grisene noget majs, når vi nu er i gang. Og det er der, sådan. Så skal vi lige om at have den tændt, så vi kan få fyldt skovlen en gang. Sådan. Så blev skovlen fuld. Så kan vi godt hoppe ind. Ja, den rundballpresser, den står faktisk ret upraktisk der, men den skal vi nok også lige have sat væk i løbet af kort tid, selvom græsset her, det skal jeg faktisk have slået og have presset, så vi kan få lavet nogle ensilageballer igen, så vi kan se, om vi ikke kan få dem solgt for en rimelig god pris. Så nu er der ingen gris, de kommer nok lige om ganske få øjeblikke, og jeg begynder at tippe af her. Sådan der, så fik de også lige lidt mad. Vi behøver ikke andre afgrøder, eller ej, det er det jo ikke, men de kunne nu ellers godt have fået noget byg, men det venter vi lige med og give dem. Nu kan de lige få lov at morse sig lidt med de majs der. Så vi når det, vi skal i dag. Så får vi lige det sidste tippe ned i her. Sådan, og så kan vi egentlig bare lige køre den ind under, fordi det næste vi egentlig skal med den traktor her, det er, at vi skal op og fodre hønsen. Det kan vi måske bare gøre med det samme. Så blev det fuld. Så er det op til hønsene. I en fart, og så skal vi... Nu har jeg så godt nok ikke lukket ind til grisene, men de plejer nu ikke at stikke af, så skal vi ikke håbe på, at når der er dejlig frisk majs, at de vælger at blive inde i indhegningen. Jeg lader mærke til, at gravmaskinen den er væk derovre. Så jeg ved ikke, om han har gravet det ud, han kunne, eller hvad, og vand, det stiger lige lidt, og så falder det lige lidt, og så stiger det lige lidt, og så falder det lige lidt, men vi har været heldige indtil nu med, at det ikke er brændt ind i huset overhovedet. Og vi håber, at han har kørt hjem, fordi nu har de fået hele styr på det, det kunne da være dejligt, så behøver vi ikke at bekymre os mere om, der kommer vand ind, eller om der ikke gør. Så skal vi lige ud og have åbent hoved. Se, vi kan sådan set også lige... Og der var heller ikke meget tilbage, faktisk. Vi kan lige se, om der ligger nogle æg, vi lige kan få styr på. Det gjorde der jo sådan set egentlig. Jeg vil lige få dem flyttet herhen, hvor jeg plejer at lægge dem. Ja, den ene der, den er næsten fuld, men vi kan egentlig bare lige... lade den blive hel. Toppet op. Så skal vi lige have det her, Lasse. Lige skal vi have lukket lågen igen, og så er det hjem. Og have fat i John Deere'en og vandvognen, og så skal vi op og have fat i majtaskeren op i Jan. Sådan, så... Ah, kan de tage det hele? Det kunne de ikke, nej. Og den er fuldt over nu. Den får vi lige lukket. Sådan der. Høns, de er nu ret så nemme at passe. Ikke det store besvær i det. Sådan der, så kan vi lige få lukket døren. Og så er det hjem i siloen med det sidste, og så mangler vi egentlig kun lige at give grisene noget vand, så er vi klar til at køre. Og det sidste,
op i siloen igen. Sådan. Så kan vi lige tage og sætte fenten herover, så jeg ikke glemmer at tanke den. Vi kan bare lige sætte her. Sluk for rotorblinket og sluk for lyset. Motor. Så er jeg vist ved at være klar til at give vand. Og jeg tror faktisk, der er vand i tanken. Sådan. Sidste opgave, inden vi skal op og have fat i Jans store majtasker derop. Kan vi smyge os rundt her? Der står lige et par grise der. Så kan vi lige køre udenom, og så kan vi komme vi så godt nok lige op i møg der. Det var lidt upraktisk, men det gør ikke så meget, at den traktor den bliver møget lidt til. Så skal vi lige have lukket op. Så blev det fyldt. Så er det egentlig bare at få bakket ud, hvis der ikke står nogen grise. Det gjorde der ikke. Hvis der ikke gør det, så må vi lige se, om vi ikke kan finde en anden god vej igennem dem herovre. Så lige bakke lidt længere. Det er jo ikke, de flytter sig ikke bare sådan lige, fordi man kommer kørende med en traktor. Det gør de altså ikke. Og så imellem de to der. Sådan. Så kan jeg lige lukke, når jeg alligevel er her. Så har vi gjort sådan der. Ned og sæt vandvognen. Den tror jeg lige at køre ned og sætte op, så jeg kan få den fyldt. Fordi så skal jeg snart op og have fyldt op ved drivhusene igen. Det kan være, at det snart kræver møg deroppe. Det må vi lige prøve at kigge på. Så må jeg op og hente noget mere møg. Og ved hestestutteriet deroppe. Sætter vi der. Ja, nu ved jeg ikke, om slangen den kan nå, men så må jeg lige flytte den inden jeg skal have fyldt vand i. Sådan der, så kan vi lige få lukket den der. Og her har vi masser af brændstof på. Vi vil sagtens nå op til Jan med. Nå, op til ham for anden gang i dag. Tror jeg altså godt, at han blev rigtig glad, når vi lige gør ham sådan en tjeneste. Fordi det er da vigtigt at få afgrødende høstet. Men han hjælper os mig rigtig meget, og det er jeg jo super, super glad for. Og derfor er jeg jo godt lige ryk en halv dag ud af kalenderen for at køre op og hjælpe ham. Så nåede vi vores destination. Og en åh, majtaskeren stod derom. Så skulle jeg måske lige have kørt den vej. Det er lige meget. Vi kører den her vej. Jeg kan egentlig bare parkere herovre ved majetaskerne, eller der er måske. Jeg kan egentlig bare holde heroppe på græsset, det tror jeg ikke, det sker noget ved. Vi parkerer bare lige her. Sådan der, så får vi den slukket. Så skal vi over og se, hvor meget brændstof der er på. Jeg er nok nødt til at fylde den op. Fordi hvis han ikke har fyldt på, siden jeg var her sidst, så kan jeg komme ud her, hvis jeg... Det kan jeg gerne nødt til at bakke en lille bitte smule. Så venter vi bare på, at den bliver færdig. Ja, den er ret så stor. Sådan der. Så tror jeg lige, jeg er nødt til at bakke lidt ud herfra. Jan han har sendt en sms, så jeg kigger lige hurtigt på den. Og det ser ud som om, at de skal til højre hernede. Og så skal jeg egentlig bare derud af. Så kan jeg lige kigge lidt på det, når jeg kommer derud. Se hvad jeg skal. Nu kommer han med et læs mere derovre. Det er simpelthen. Tænker vi lige. Så kan vi lige tænde for noget lys. Noget rotoblink. Jeg ved, den skærm, der hænger deroppe, om den ikke kan komme ned igen. Jeg ved, hvad den er til. Nå, det vil jeg lige eksperimentere en lille smule med, mens jeg kører derovre. Det kan jeg vel godt. Jeg kommer forhåbentlig ud på en vej, der er lidt større end det her. Fordi jeg kan jo nærmest ikke være her. Det hopper noget, når jeg... Ja, jeg kører vel nærmest med hjulene ude i rabatten på begge sider. Nå, pyt med det. Jeg er nu på turen derover, og så må vi prøve at se, om jeg kan finde både skærebord og traktor, vogn og det hele, så jeg lige kan få... Høster den mark for ham, Jan, så han forhåbentlig bliver godt tilfreds
med, at vi også hjælper ham nu, når han er så flink til at hjælpe os. Så nåede vi så langt, og det er gået rigtig fint. Det har faktisk været ret nemt at finde, selvom jeg har kørt i, ikke i 2 timer, men det blev da tæt på efterhånden. Og efter GPS'en, så skal jeg herop. Ja, den der over, det er... Den kan man slå ned, og så er der lige noget GPS og noget fill-type, og... Så jeg lader den bare sidde nede. Det kan godt være, jeg kan bruge den, når jeg skal til at bruge GPS'en. Jeg tror ikke, det er nødvendigt, den er slået ned. Det kan sådan set også være, at du derfor, at GPS'en den ikke virkede. Da jeg kørte hjemme med mig selv. Det ved jeg ikke, om man skal... Nå, det er sådan set også lige meget. Vi skal have fundet en vej på højre hånd. Og når vi kommer ud af den, så skulle der ligge en forhandler på venstre, nej, på højre side, og så ligger gården på højre. Er det en vej, eller er det... Det var ind til foderstof. Herhen er der en vej, kan jeg se. Nu kan vi hellere blink. Sådan. Så kan ham i den hvide bil der også se, at vi drejer. Rundt her. Så er det bare lige hernede af. Jeg vil lige undgå den kantsten, der er alt for mig. Så skal vi have fundet en... en forhandler. Og lige over på den anden side, på venstre side, der skulle gården ligge. Og der skulle vist tilfældigvis ikke være så frygtelig mange maskiner derinde, så... Chancen for, at vi kører ind på en anden mands gård, er jo egentlig rimelig stor, men... GPS'en den viser, at det er lige nøjagtigt herhenne på venstre hånd, så må ikke, at... vi skal stole på det rigtigt. Kommer der i hvert fald... Jeg kan ikke vide, om det er gården, der går tværs over vejen, eller om det er forhandleren, der ligger på højre side. Det ved jeg faktisk ikke. Nå, det får vi lige at se, når vi kommer lidt herhen af. Hvordan det lige ser ud med det. Der ligger et hus der. Det er ikke en gård. Vi kan godt fortsætte. Lidt endnu i hvert fald. Så ligger der i hvert fald en gård derovre. Hvis det der det er en forhandler, så tror jeg, at vi prøver at køre derind. Så skulle marken ligge lige efter gården. Så det burde være til at finde. Gør i hvert fald lige alt, hvad vi kan for det. Se, hvad har vi herinde? Det er en forhandler, det er det. Så drejer vi ind her. Nej, vi kan egentlig tage den næste derhenne, tror jeg. Det er måske lidt nemmere at komme ind her. Sådan. Ja. Vi prøver lige at holde her en gang, og så prøver vi lige at se, hvad der er. Det skærbord skulle stå om bag ved glasbygningen. Det kunne godt lide en glasbygning, det her. Hun står derovre et eller andet sted. Og det nemmeste, det var nok at tage en traktor, og så køre skærbordet om med, for den skulle vist være rimelig stor. Men nu kan vi lige prøve at komme og se, om den er heromme. Det er godt nok også noget af en stor gård. Der står et skærbord der. Ja, den er lidt større end den, vi brugte. Det kan jeg godt se. Nå, så skal vi finde en traktor. Og hvad er der lader og maskinhus? Der er noget her, vi kan lige prøve at nå op og se. Det kunne være herinde måske. Det kan være, at der er nogle vinduer, så vi ikke skal rende og åbne alle dørene. Nej, det er det ikke. Det er en stald. Med automatisk foderanlæg og det hele. Og her er siloerne. Det var også fint. Åh, vi lige... Den der bygning har vi vist ikke været inde i. Den kan vi lige gå over og kigge. Om det er den. Det tror jeg, det er. Jeg må holde en traktor og en vogn herinde. Det... Jeg har ikke set maskiner ud over... Min egen vej, eller mig tasker, jeg selv kom med. Så der står i hvert fald en sprøjt der. Og en traktor. Og en vogn. Ja, vi nubber den traktor her. Hopper ind i den. Og får startet op. Det er den telefon, der hænger derovre. Det ligner det rent faktisk. Så drejer vi lige herom. Og hvad er herom bagved? Hvis jeg lige husker, at jeg kom fra den rigtige side af. Det er der. Så prøver vi lige, om vi kan komme herhen. Sådan der. Skal vi lige have den spændt på.
Så fik vi det, og det er jo egentlig den mark lige heromme, så jeg kan nok vide, at man kan komme ud et eller andet sted. Og der er godt nok banket noget plankeværk op. Det er den mark her. Nå, vi kører ud på vejen, og så kører vi lige hen og sætter skærebordet inde i rabatten et eller andet sted. Så bilisterne de kan komme forbi. Sådan. Jeg kan egentlig bare se, hvor vej skal majtaskerne skal på derom fra. Kommer jeg så fra den rigtige side af, det er jo lige det jo. Ja, det gør jeg. I forbi majtaskeren. Der kommer ingen. Hvad gør der så nu? Kan vi godt nå at smutte over? Ej, vi venter lige på den bil der. Og så smutter vi lige herover, og så sætter vi den egentlig bare her, tror jeg. Jeg kan godt stå lige her, det tror jeg godt, den kan. Sådan. Så skal vi jo have den spændt. Bare igen. Det er der og der. Sådan der. Der kommer ingen derfra. Ej, det var måske også lidt fejt bare at køre. Når han holder stille, så er der flink gjort af ham. Så kan vi egentlig godt køre. Og så kan vi egentlig lige så godt køre ind og sætte vognen på, når vi nu alligevel har fat i traktoren. Så kan vi køre den derovre med det samme, inden vi tager majtaskeren. Den står så derom og damper i tomgang. Får vi lige sat på der. På med det der. Sådan, og der var luftbremser. Hvordan kommer vi så ud? Det gør vi nok ved at bakke, tror jeg. Så har vi jo fået en vogn på, vi ikke kan kigge henover. Det er jeg jo ikke vant til. Ikke at hvis vi lige kigger her. Så kan klarer det. Ja, vi bakker bare den vej, der er nedad. Vi lige har en lille smule skarpere her, så vi lige kommer rundt om stakittet. Sådan der. Og så kører vi om på marken med den. Og sætter den et eller andet sted. Så henter vi jo selvfølgelig lige vores majtasker, og så skal vi bare om og i gang. Fordi at, det bliver ret hurtigt mørkt. Over her. Den tror jeg egentlig bare, vi sætter et stykke længere hen. Det er egentlig fuldstændig ligegyldigt, hvor den står henne. Eller lige blink. Der kan nogen, der lige kommer i tanke om at overhale os. Så får vi den slukket. Der er også Maja, der lige skal gøre os klar. Så nu skal vi om at have hentet Maja-taskeren. Sådan. Får vi lige hoppet op i den der. Og rettet, og det hele kørt ned. Så er det bare om at se, om vi kan få det der kæmpe skærebord sat på. Der kommer ingen derfra. Det gør der godt nok der, men der er et stykke vej derhen. Det kan vi godt nå over. Jeg har både lys og rotoblink på, så det sker ikke så meget ved det. Vi blinker lige ind til venstre igen. Så vil lige hen forbi det træ der. Så er vi ved at være klar. Jeg havde ikke lige regnet med, at jeg skulle køre her og høste i nærmest mørke, men det gør vi da gerne. Den får vi lige sat på. Så vi lige bakke ud. Jeg har vores vogn, inden vi hopper ud og sætter PTO og det hele på. Så ud, og så skal vi lige have det sat på. Herinde. Så det kom på der. Så skal vi lige om at være sikker på, at den snitter. Det gør den. Jeg skal ikke bruge halm til noget som helst. Så vi har den her om åben. Sådan, det gør vi der. Det er med at lære de her store maskiner at kende. Det er mega godt. Sådan. Så kan vi egentlig godt
kører der op af. Der er langt ud til det skærebord der. Jeg er en lille smule spændt på, om det er noget, jeg lige kan vende mig til at kigge. Ja, det går vist sådan set egentlig fint nok. Nå, så skal jeg lige om og se, om snitteren den også kører sig på snallet. Det gør den. Så er alt i sin skønneste orden. Ned med den igen. Den er godt nok tung, det skærebord her. Jeg mærker, når jeg prøver at sænke den. Prøv at køre lidt for langt frem der. Sådan. Så kan vi nemlig prøve ikke at dreje så skarpt ind i kornet. Så er vi i gang med at høste igen. I en stor majtærsker og et endnu større skærebord den her gang. Det bliver godt. Vi skal om. Siloerne, de ligger, og dem kan vi se, når vi kommer lidt længere heroppe af. Så kan vi se siloerne om, hvor jeg egentlig skal læste i. Det var helt... Nej, det var for langt. Og vi prøver lige at kigge, når vi kommer lidt længere frem. Det gør ikke noget, at køre lidt længere op her, fordi det kan egentlig være lige meget, når alligevel der snitter halmen domme. Behøver vi ikke at tænke over ham, der skal køre præst, han også skal have en rimelig nem arbejdsdag. Åh, oh, det går ikke. Det var fordi, jeg skulle lige kigge efter de siloer der. Det skal jeg lige passe på med. Jeg kan ikke lave noget sjusk. Det laver Jan ikke, når han hjælper os. Så er der orden og styr på tingene. Så må vi nok også hellere gøre det samme her, når vi nu hjælper ham med det her. Og de siloer, dem finder jeg. Jeg så dem i hvert fald. Jeg rendte der forbi den derovre. Så må ikke jeg finde dem, når jeg kommer over med vognen på et tidspunkt. Det tror jeg, godt. Nå, men det er jo lidt større forhold, det her, end jeg plejer, selvom magnen er ikke... Åh, den er stor, men... Åh, det kan jeg, hvis jeg lige skal slukke blinket op på taget. Sådan. Den er stor, men... det er nok noget, vi kan lave i løbet af... knap så lang tid, faktisk. Den har større marker derhjemme, end han har her. Men en dejlig gård, en dejlig stor gård, hvor der er rigtig mange muligheder for at have fuldautomatisk kostald, er jo lige ved at sige. Der er jo ret mange fine ting. Det så ud som om, at der var en, nu skal jeg lige sige, hvad var, det var da fordi den er halvfuld, så biber den en gang. Det så ud som om, der var malkrobotter og automatisk fodringsanlæg. Og nok ikke den værste stald, der kom til at passe dyr i. Men ærgerligt, at han ikke lige kunne finde en hætte. Fordi det... ja, jeg ved, det er, der er jo meget tid i at passe dyr og en gård, men... jeg tror da godt, at jeg kunne vende mig til at køre rundt med sådan nogle store maskiner her, hvis det var det, men... kunne det ikke lige på tale, at... at det var noget, jeg skulle eller kunne. Jeg har min egen lille gård, som jeg helst gerne vil passe på en rigtig god måde. Og jeg tror, når vi kommer herned, så er vi nok nødt til lige at læse af første gang. Så må vi se, hvor mange angfuld, der kan ligge i vognen, inden vi kører over og tømmer den. Så jeg høster lige lidt frem og tilbage. Og så må vi prøve at se, om vi kan komme over og få læset et læsfuld af på et tidspunkt.
så var det ikke længe, inden vi er ved at være færdige med opgaven for Jan. Vi skal lige herned, så er der en lille bitte smule dernede, vi lige skal have taget. Og jeg tror ikke, at vognen den bliver helt fuld af hende. Jeg ved ikke, hvor meget der kan ligge i den vogn. Og jeg har egentlig heller ikke lige helt styr på, hvor meget der har været i majtasken, når jeg har tømt den. Men må den ikke, der kan ligge en 12.000 liter? Ja, så 12, 24. Ja, så tror jeg, at det bliver lige på et hængende hår, at det hele det kan være i et læs. Jeg tror ikke helt, det kan. Men det bliver meget, meget tæt på. Og det har gået rigtig fint, faktisk. Det har været en super god opgave, vi har fået udført. Tager vi lige over her. Ja, jeg tror måske, den er, at kommer vi op på 8.000, så kan det ikke ligge i vognen derovre. Og det får vi se. Ja, det gør vi ikke, nej. Vi kommer ikke op på 8. Så det kunne være, at vi var heldige, at det lige nøjagtigt er et enkelt læs til. Så får vi lige det sidste kørt igennem. Så op med skærebord, og den kan vi slukke. Sådan der. Så kan vi lige få neglen ud. Så går jeg over til traktoren. Ikke her, om den er ved at være derovre. Så kan vi godt få den tømt igen. Sådan, det har været en fin oplevelse at køre over på Jans dejlige gård, som han nok desværre er nødt til at gå af med, fordi der ikke rigtig er nogen til at drive den. Det er lidt ærgerligt, men sådan er det jo nogle gange jo. Og ind igen. Kan vi lige få neglen på plads, og så kan vi egentlig bare fortsætte ind til skærebordsvognen. Få den sat på igen. Ikke det er cirka her omkring. Så kan vi lige få den sænket. Sådan. Og det bliver der er ikke så meget der stikker ud. Nå, den får jeg lige koblet af en par. Så kom pensionen af, og så skal vi lige have den klikket af der. Sådan. Så kan vi egentlig godt køre hjem med majtaskeren. Jeg ved ikke, han vil nok gerne have, at jeg sætter den ind et eller andet sted, så vi finder jo lige et godt sted til den. Men nok ned til, selvom vi ikke skal så langt ud på vejen, så tænder vi lige noget blink. Der kommer godt nok en bil derhen, men må ikke lige vi når op i fart inden. Ikke generer ham alt for meget. Blinker vi lige ind til højre her. Jeg tror egentlig, vi kører den om, og så tror jeg, vi prøver at se, om den ikke kan gå ind heromme. Hvor vi tog traktoren og vognen. Det tror jeg sagtens, den kan. Eller kan den det? Lige på et hængende. Ej, der er masser af plads. Så. Vi lige få lyset slukket. Sådan der. Sluk mig i taskeren. Det er klart den jo. Super, super godt. Det var så ikke lige min plan at lade den der opstå åben, men der er jo sådan set stadigvæk korn i. Det opdagede jeg faktisk overhovedet ikke. Når vi er nødt til at skal have majtaskeren ud igen, kan vi lige køre om og få sneglen herven ud. Det var da lidt træls. Så godt over til, så vi får sneglen med ud. Og vi kører lige sneglen ud her. Sådan der. Og sluk, så skal vi over og hente traktoren. Sådan der. Får vi lige startet op. Og vend rundt. Det er jo den her dejlige traktor, jeg skal køre hele vejen hjem i. Det kommer til at gå ret stærkt, tror jeg. Så. Jeg vil lige over og finde siloerne. Det er jo også snart mørkt, tror jeg. Ja, der. Vi skal jo egentlig bare køre hen og læse det her ned i. Vi vil lige godt stykke ind, så vi ikke
kommer i kambolage med hans rør derop. Så skulle vi helst gerne lige det tippet af. Det får vi lige nøjagtigt der. Og jeg tror egentlig bare lige, at jeg tipper den ned igen, fordi at nu kan vi lige så godt køre over og tage det sidste herovre, inden vi venter på, at den skal hæve helt op to gange. Og ind under sneglen. Ja, det kan godt være lidt svært at ramme, åbenbart. Hvor er den henne? Den hænger lige over min traktor næsten. Vi prøver der, ellers må jeg lige ændre. Majtaskeren lidt. Så vil lige op og få den startet op. Så, det var det sidste. Ind med sneglen, og så kan vi godt køre den her om. Og ind på plads, hvis vi kan komme forbi her. Det tror jeg godt, vi kan. Og lige nøjagtigt. Sådan. Eller ind på plads er på plads. Jeg ved jo ikke, om det her det er ind på plads, men nu kører vi i hvert fald lige herind. Det er ved at blive en lille smule mørkt. Så blev den tom. Så kan vi lige få lukket herom også. Så er vi ved at være der. Så kan vi slukke for den. Så er der kun traktoren hovedet, vi lige mangler at få tømt. Og så skal vi have vognen bakket ind igen. Så skal vi have koblet fra. Og så er det hjemme af. Det tager jo lige... Ej, det tager ikke et par timer at køre hjem. Jeg tror, det tager lige en god times tid. Afhængig af, ikke afhængig af, hvor meget trafik der er, men lige afhængig af, hvor nemt jeg har ved at finde vejen. Sådan der. Så får vi lige det tippet af. Så. Det er jo faktisk gået mega, mega godt i dag. Også selvom det var ikke... min plan var egentlig at have slået græs derhjemme. Og eventuelt få det presset. Så. Og så skulle vi have hentet majtaskerne. Vi skulle have kigget på en såmaskine. Men det har været en rigtig fin oplevelse, vi har haft heroppe. På en af Jans store gårde. Jeg kan nærmest sige, at vi har været på besøg. Det er ikke så tit, vi kommer det. Det er mest den derhjemme, vi hjælper ham på. Vi vil gerne se, om vi kan få den og nogenlunde herover og holde igen. Hvor har han været tilfreds med det der? Ja, lige foran der. Jeg tror ikke, at der er masser af mulighed for at komme ud og ind. Og han er jo ikke så tit ud og ind af de her døre her. Så skal vi lige have lukket porten, og så er der flere porte der åbent. Det tror jeg ikke, at der er. Ud igen. Får vi lige den lukket. Sådan der, så kan vi nok rende ud af døren her måske. Godt, den kan vi lige lukke igen. Så tror jeg faktisk egentlig, at vi kun mangler at hente skærebordet derovre, og så kører den over. Og vi tog den. Og så er vi jo selvfølgelig dem, der er kørt hjem af. Så hvis vi nu prøver at holde os så langt over, hvis der er kittet som muligt, så skal vi jo ikke bakke med vognen. Og egentlig det er... Bare lige sætter den her. Sådan der. Ud med lyset og af med trækket. Sådan der. Så skal vi se, om vi kan finde vejen hjem igen. Det var i hvert fald ud til højre her, og så op i T-krydset og til venstre. Jeg har ikke kørt så frygtelig mange timer, den traktor her faktisk. 189, det er ikke alverden. Nå, klokken den er 17.06. Jeg vil gætte på, at jeg er hjemme omkring klokken kvarter over 6 eller noget i den stil der, fordi det går altså lidt stærkere med 53 end med over 30, som vi kørte herover i. Så op og så til venstre, og så følger jeg GPS'en derhjemme af, og så ses vi, når jeg skal op og hente min egen traktor op igen. Så nåede vi hjemme af, og det
siler nærmest bare ned. Jan han er ikke kommet længere med hans høsten raps derovre. Det er da mega ærgerligt. Så det har nok regnet her det meste af dagen, kunne jeg forestille mig. Jeg troede ellers, at det ville klare op, når vi kom op over middag, men det gjorde det så ikke. Vi drejer lige her om. Så jeg ved ikke lige, hvor vi skal sætte den traktor hen, men vi kan jo egentlig bare sætte den om. Var der ikke et skur om, hvor John Deere'en holdt? Det tror jeg egentlig, der var. Der tror jeg egentlig bare lige, vi sætter den om. Nå, så er jeg spændt på, om vi kan komme til at høste majs om nogle dage. Hvad med derinde? Der holder noget. Nå, der er masser af skurværk hernede. Vi sætter den bare herinde et sted. Og han har da lige været her, kan jeg se. Det kan være, han har kørt i stykker. Det er ud, som om han har været inde på værkstedet. Nå, vi sætter lige den her herover. Sådan. Lukker vi lyset. Og den der. Sådan. Det var jo super dejligt, at vi lige fik det ordnet. Nu skal jeg om og hente min John Deere. Jeg tror altså lige, at jeg løber, fordi det regner, der er frygtelig meget her. Hopper vi lige ind i den. Der og får lukket døren. Så får vi lige den startet op. Så. Vi kan jo egentlig bare køre rundt her, tror jeg. Og ned den her vej. Sådan. Nå, det har jo været en god dag, hvor jeg ikke har fået lavet noget som helst derhjemme. Kan man faktisk godt sige. Men det er lige meget. Vi har hjulpet med et stykke arbejde. Og det var super, super godt. Nu er det egentlig bare hjem og så få sig noget mad og få sig et dejligt langt bad. Og så håber jeg selvfølgelig, at regnen den stopper, sådan at vi ikke får nogen form for vand ind i huset derhjemme. Fordi jo mere det regner, jo mere vand kommer der sådan set også i åen dernede. Og vi ser, det der ikke roroptaren, han har været inde med. Den holder der der. Den er snart færdig, tror jeg. Nå, pyt vær med det. Vi når ikke mere. Fordi nu går jeg bare hjem, og så skal jeg ind og slappe af resten af dagen. Og så må vi håbe, at jeg får hentet mig i taskeren i løbet af kort tid. Og får kigget på en tung maskine. Og så skal vi i gang med at have vores majs høstet. Og så skal vi forhåbentlig have så mange majs i tanken, at vi kan sælge nogle af dem. Der kommer ikke nogen. Så kører vi. Sådan. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.